Guardian tekstilimprænering giver en effektiv og synlig beskyttelse og kan anvendes på alle møbler monteret med stofbetræk. Produktet er let at anvende. Spred et jævnt tyndt lag på emnet fra ca. 20 cm afstand, så tekstilet bliver vådt. Lad det behandlet tørre i ca. 90 minutter ved normal stuetemperatur. Herefter er imprægneringen fuldført. For at kontrollere, at behandlingen er tilstrækkelig, kan der, når imprægneringen er helt tør, prøve at spottes lidt vand. Perlevandet ikke, gentages behandlingen. Af miljø- og sikkerhedshensyn er Guardian tekstilimprægnering fremstillet med kulsyre som drivmiddel. Dog bør der være ventilation i lokalet, hvor behandlingen foretages, eventuelt i form af et åbent vindue. Husk altid at læse vejledningen på flasken inden brug. Guardian ønsker dig god fornøjelse.